Offeret er en 23-årig mand. Ingen kæreste, ingen venner, ingen bukser til synlædende. Men han var hovedvidne i en snarlig retssag mod mafiaen. Så det var der, du var blevet af. Han har slet nogle bukser på. Hans knogler er såret. Han har mærker på håndledene. Han har tydeligvis været i kambolage. Kamuflage. Mafiens signatur. Det er vist tydeligt, hvem der står bag mordet. Buks. Buksetyren. Nej. Det var ikke buksetyven. Det er aldrig nogensinde buksetyven. Der er slet ikke nogen buksetyv. Det var mafiaen, din store torsk! Så det, du siger, det er, at der slet ikke er nogen buksetyv? Jo! Jamen, hvordan vil du så forklare det her? Hvis du vil se fraklip til Buksetyven, så kan du klikke på annotationen ude til højre. Vi har også en hjemmeside, hvor alle vores film og ekstra materiale kan downloades, og hvorpå der ligger ekstra materiale, som kun kan findes der. Derudover har vi også en Facebook-gruppe, som du meget gerne må gå ind og synes godt om. Vi uploader både nyheder og billeder dertil, som man heller ikke kan finde andre steder.